Og de kommer hurtigt her, er du sindssyg, mand. Hvor fanden ved du det fra? En lille fugl. I så det bare. Ja. I så lidt Tony Hawk-penge. Ja. Pense, flyt dig nu. Flyt dig! Jeg er 80 år oppe i hovedet. Nej. Han har spist lidt for godt og drukket lidt for mange bajer deroppe, ja. Tror jeg. Så det var tykkere lige? Ja.